at nu lige en enkelt. Jeg er fandme klar på CS, og det vi gør. Hvad skal weekenden gå på? Søndag, der skal jeg ikke streame, for der skal jeg rydde op i lejligheden og sørge for, at den ikke er fyldt med materialer eller troldtekst. Så hvis der er nogen, der skal bruge nogle sorte troldtekstplader, så må I lige se til, fordi jeg står med nogen til overs, som vi ikke skal bruge. Hvor snakker vi henne, Lum? Nå, jeg kan se, du har lavet joinet. Varmeste! Ikke så meget fisk, bare spis. Sidder du på Nexus? Yes, sir. Yes, sir. Køb for ej med anhængertræk. Seriøst! Krans! Arh, skal vi sælge til en... Hvor er det det nye shopgoal, du har? Ferrari med trækkrog. Så hvis jeg mener, ikke, at den dag, jeg bliver stinkende rig, ikke? Ja. Så skal jeg have... Så når jeg lige er ude i Bauhaus for at købe materialer til at købe nye terrasse eller sådan noget der, fordi jeg har tjent så mange penge, jeg bare hygger mig med at bygge min egen terrasse nu, ikke? Så skal jeg kraftedeme komme ind i Bauhaus, ikke? Med sådan en rigtig lav Ferrari. Og så er der bare trækkrog på, og så er der bare materialer i den. Men prøv lige over, hvor go det er. Må jeg ikke sidde bag den, så med flag, hvor der står, du har vundet i latteren? Der er ikke bag, der er kun to forsæder, jo. Nå, shit. Så får du lov til at... Ja, så foran så. Så du skulle have et træk på? Ja, på Ferrari'en. Man skal sgu da Ferrari med trækkrog, mand. Jeg kan mærke, at jeg slår igennem som CS-streamer igen. Det skal jeg høre mere af det der. Er det ikke altså, det er musik i mine ører, det skal vi kraften bare have. Nej, det skal vi ædre med at have mere af det der. Ej, Jax. Prøv at sige det igen. Sige det lige igen. Jeg bliver næste års seriestreamer. Lige igen. Ingen gang til. Lad mig lige sætte den i hånden. Ej, hvad? Jeg siger ikke, at jeg har haft møde med e-sport i dag, men det har jeg. Jeg siger ikke, at jeg får 50% af vandet, du får. Jeg siger ikke, at jeg skal med på mass, men det skal han. Hvad er det lige for en vej, vi valgte at løbe? Lad os lige få den nøje før. Kunne være helt en ramt. To ramt, så. En ramt to gange. Nej, det var da ham. Kom nu, Bando. Okay, slap af en kenguru, mand. Han kan nok være lidt mystisk. Op på ham der. Du kan mærke ham. Løj! Jeg tænker næsten lidt at holde lidt pause. Ikke holde pause med Warzone selvfølgelig, men man skal skrue lidt ned for det i forhold til, når der kommer en ny update. Jeg kunne mærke rigtig meget i går efter, at der kom en ny update. Det var fandme træls, fordi nu så er der lige pludselig en ny meta og sådan noget der. Man kan ikke rigtig finde ordentligt i det. Nej! Close. Kom igen. Og så Peter Kranz. Ja, bare rush. Jax, du går B. Okay. Og du må ikke lave larm derovre, du skal liste, og du må ikke blive set før jeg siger nu, så skal du gå ned, okay? Jeg hopper, team. Går I B eller hvad? Eller hvor skal I hen? Hey, sejling. Nu, Jax. Ja, vi går B. Nej, i luften. Der er ingen kon. Nej, der er ikke. Åh, oh, en med kon. Bare stå og hold den, Jax, okay? Åh, det fik jeg ikke lov til. Er det bare mig, eller kan jeg lugte ham, der kommer her? Hold op med det! Hold op med det! Fuck, mine fingre, de fryser! Hallo, Kranz. Jeg har bare sådan noget sjovt, at de skider dig. Hvad har du? Jeg skal streame fra Astralis den 25. 25? Ja. Skal jeg med? Jamen, er det e-sport grinden, eller hvad? Jamen, bro, hvis jeg tager med, så tager vi det store rum, og så sætter de to PC'er op til os. Det er kraftigt, men det vi gør. Er det det, vi gør? Altså, jeg skal faktisk kun streame fra 14 til 20, ikke? Så skal jeg... Hurtigt B her, kom. Fokus, Jax. Vi skal vinde den her. Ja, vi sidder bare hyggestakker og spiller det hovedet, jo. Hold lige højt her. Er Jax? Ja? Jeg har fået 100 gifted subs i dag. Du får hvad? Jeg har fået 100 gifted subs nu. Af hvem? Bare forskellige mennesker, alt det der. Ja, det var sødt af dem. Tak for det, bro. Jeg tænkte, jeg ville dele med dig i dag. Jo. Hvor er min 100 gifted? Du må lige sørge for lige at lave den. Chat! Kan vi lige få 50 ind til Jax hurtigt? Og så 50 senere igen. Der kommer vlog fra Tyrkiet, ja. Smukker lover. 100 pæn sidder den der. Flasher. Skal jeg flashe dig videre, Sinis? Ej, en bag fucking sej. Tyt det der. Har vi en... Hold op med det. Der er en close. Ej, 73 skade. På side. Der er også en kon. Ej, hvor er det ærgerligt. Nå, okay. Nå, tilbage væk fra det der. Jeg kunne slet ikke fokusere den der. Okay. Jax, hurtig pop her. Bare hurtig pop. Og så noget. Jeg flasher... Her. Det er sindssygt. A-box. Nice. Super refrag. Nemlig, Jax! Det er sejt, man! Kom nu lidt! Og så holder vi det hele her, team. Ikke noget dumt. Nej, vi planter. Jax. Død bedre. Og sidste Ivy, nej. Nej, strenge! Ja! Jeg wafflede hårdt der, man! Der var ikke nogen Ivy. Okay, hurtigt ud, ikke? Hurtigt ud af, og så mod electric, og så klipper vi side den vej igennem, okay? Smuk dig selv, Jax, og plant. Hvorfor? Side. Side? Ja. Nej, han er sgu da! Han var lige ved siden af mig. Shit. Shit, drenge. Unlucky. Mister vi fokus der. For smukke begge sider, for plantet, og så altså, bliv nede. Du tryder lige, chat. Jeg kan ikke lige læse chatten så meget her. Kun når jeg er død.
Okay. Du rust. Nej, jeg skal bare lige varme op en gang. Jeg sidder lige ude for uden, så jeg fatter ikke noget. Skal vi længere. Okay, der er i hvert fald to A'er, må der være. Vi skal bare ud B. Ej, to B. Hvorfor spiller man to B? Hvordan er jeg ikke ved om der? Der pusher. Jeg planter. Nej, der er close side, skød 58. De bevæger sig da også som fucking ninja. Ja, jeg så også, din kunne sige. Ja. Kan af, vi må da med, så skyder jeg dem ud. De spiller to mand, B, det er noget nyt. Er han hip-hop? Spiller double jump? Det tror jeg ikke. Ja, der er han ikke. Han er lige udenfor, han kommer ind lige om lidt. For enden står lige her, Krantz. Jeg prøver lige noget psykopatisk her, Jax. Ja, de har ikke set mig, eller hvad? Okay, jeg prøver nu. 3, 2, 1. Der er et liv! Nice! Få plantet, hvis I kan. Det er det vigtigste, den her runde. To der, Bando, og en ned til højre. Fint. Hold op med det. På en Ico her, det er nice. Skal jeg køre en glas? Hvis du føler. Jeg tænker, Bando, du snakker slet ikke. Du har ikke snakket hende, så videre. Ej, det er fordi jeg sidder hos dig hele tiden. Ja, okay. Corona monke. Jeg sagde da ikke bare, er det A, vi går på nu, eller hvad? Jeg ved ikke, bare kør det stille og roligt. Jeg føler, vi får entries, når vi vil. Skal jeg lige smide en smoke til Con, eller hvad? Jeg har lige lært den her i går. Tror de ikke bokser. Når vi så bro, så har vi to måneder. Jeg har smoket af Con, forhåbentlig. Ja, vi må lige trække vinder frem. Jeg skal bare være lidt slow, ligesom vi ikke lige får et entry, og så rykker vi på den. Sejt nu. Der. En close! Fuck, man. Er vi ude her? Jeg ved det. Inside. Ej, skal jeg ham der i pipum? Ej, gutter. Den må blive close os. Jeg kommer bare. Ja. Han må bare ikke få to ham der. Nej. Gutter, I skal lige lære at snakke sammen. I bliver peaked en efter en af ham der, og så dør I. Enig der. I kunne dobbeltpeak ham, og så vil han være død. Men han får jeg begge to. I bliver også nødt til at call, når I laver under på A. Snak det. Lige communication her, team. Kan ikke bare for mig, og så lade med at snakke? Det der er lidt dumt. Fjollet handling. I skal bare snakke sammen. Ikke være bange. Det er ikke fordi, jeg sidder og snakker med piger. I skal bare snakke med hinanden. Der er ikke nogen undskyldning. Ej, men han er ham, der han er født jomfru. Flash over. Det er vi alle sammen. Jeg tager bare jumpet og høj. Ja, det er kraften bare ud, mand. Jamen, jeg kan ikke se en skid her. Jeg er ude, Kan jeg få bomben ned? Der er inside, skal jeg 2-7. Sindssygt. Kan jeg få bomben ned? Nej. Der kan vi ikke. Closing. Bare få nogle picks, hvis det er. Nej, ærgerligt. Kom igen. Okay, han på B nu, ikke? Han kommer til at gøre det samme. Close AV. Det jeg gør nu, det er, at jeg hopper direkte i hovedet på mig og skyder ham igennem den her væg der. En ting, jeg tænker, skal vi bytte AV, ikke? Jeg kan få head armor. Bare gør det, jeg gjorde før. To pop, to main eller sådan noget. Eller kører tre mand AV og en main. Og så spiller den sammen. Jo, tager vi lige stop 2 minutter. Kan du bare blive med at holde høj, Jax? Ja. Tre modus. Venstre side. Ja. Det er ikke spørgsmål, om vi går mod B her. Ja, kom mod B her, team. De er AV jo herovre. Hvis de får lov til at push af, så ved de, at vi er B. Mr. Close. Backside. Backline. Jeg er Ole-tog. Du er nødt til... Åh, der er Jax! 10 sekunder, jeg er 15 HP. Hvorhen? Olie. Ej... Jeg troede, du var død. Hvad fuck? Jeg er blevet helt videre der. Bro, jeg er blevet mindfucket. Var der ikke en, der døde lige efter at skyde ham der? Eller døde du ikke af ham? Ja, da du fik ham der, så kom vi 2 mod 1. Unlucky, unlucky. Han spiller okay. Ivy helt tørt. Jeg føler altså, også... Prøv, vi fik B så nemt, og de var endda 4 mand stakket der. Ja, vi fik den fucking nemt, og jeg var også op høj, så jeg kunne nemt snikke ind bag dem, hvis jeg bare lige fik lov til at få lidt ekstra tid, men folk var for hurtigt ude. Der står en sæt. Kan vi lige få et kød her? Boost mig, Jax, lige der, hvor der er nu, ikke? Lige her. Skal du sidde lige her, hvor jeg er nu? Sid der. Ja, lige der. En V-box, en E-pop. En, der pusher A-man. Fælde, min smøksøst. Jeg flasher ud. Ej, der er en høj! Med AV! Den er nu værre! Hvorfor står de sådan nogle mærkelige steder? Sejt dog. Jeg skal bare ned og plante bomben, Og så trækker jeg op. Pumpe mig ned. Køn. Sindssygt. Op på olie. Ej, hvor er det ærgerligt. Hvorfor er der også en oppe i fucking høj med AV, som aldrig har stået der før? Det der giver der ingen mening. Jeg tror, det er fordi, jeg gjorde ham low, og så... Ja, så han er bare trukket. Vi skal ud og lave noget herværk på A hurtigt.
Og så kom bare, I tre, I skal bare løbe pop hurtigt, hvis der er, så kan jeg lægge en flash ud for jer alle sammen. Men eventuelt, fordi hvis de smoker af, og vi vil tilbage, altså, det er bare, når vi laver det der rush, at de ved, at vi kommer, og de så smoker os af, så skal vi bare ikke lade være med at løbe ud, fordi vi dør bare af det, og der er heller ikke, altså, det er bare dumt, så bare sats på, at de ikke smider noget. Det er nede, grønne tog. På side, over på side. Backside. Sådan der, så bare bliv tilbage her, så planter jeg i smoken. Hold smokesene. Grøn tog, grøn tog, grøn tog. What? Bare hold jer. Sindssygt. Der er bagfra, amen. Nice. Hvordan? Hvad sker der seriøst? Altså ham der får grønt tog, hvor mange døde er ham lige? Altså vi har bumpet ned, og så formår vi stadig bare at blive picket en efter en, det giver ingen mening. Prøv at komme hurtigt ud af her igen. Bare kom hurtigt ud af. Jeg lægger to flashes over. Sindssygt, vi kører på den. Smoker connector. Hey, Ivy, han står ved grønt tog nu. Smoker venstre side. Nej, der er grønt tog. Connector, ude, planter. Inside, pick up side. Nice. Fint tilbage, vi skal have den her runde her. Hvor hen, Jax? Jeg skød bare. Der var ikke nogen. Okay. Check bagfra. Der var en, der pushede bagfra sidste gang. Jeg har bagfra. De løber cash. Han burde helst. Er der nogen, der har Ivy? Pop. Halv HP. Han er ovenover, ikke? Han løber. Ja, godt spillet, gutter. Gør det samme her. Vi gør akkurat det samme, okay? Kom nu, drenge. Hvis vi lige kan få de to sidste runder med over, så er vi lige pushe med i den her kamp igen. Ja, og jeg smed smoke til Con. Ja, bare løb ud igen. Der er bare ham, der er grønt tomme over hver gang, hvis der er, vi kan komme bag ham fra Ivy af. Hvis der er en mand, der kan få ham. Flash op, bare væk. Jeg ved ikke, om der er en, der skal løbe Ivy. Skal jeg prøve at løbe Ivy? Ej, hvad jeg ved. Det er Molo, man. Jeg er også helt vildt. Ja, der står to med electric. En, der lige løber røde tog. Double molly. Og nades. Jeg sparker Ivy her. Nej, det var det. Vi kommer ned til dig, hvis du får det kød, ja. Nej, hvordan fuck får jeg mig ikke, man? Kom igen. Jeg havde ikke en spray. Jeg skal have 64. Kom nu, Bando. Lad os se, om vi kan få den runde med på bordet. Prøv at lægge lidt mere væk på den Ivy der. Vi starter bare ud ved at blive intertracket to mand, det må bare ikke ske. Jeg synes, vi får bumpet noget hver runde, man. Det er sygt, vi ikke holder dem. Venstre side. Oh. Sindssygt. Så er det igennem. Vi smukker af, og så løber ja, og små løbe bagom. Ja, præcis. Sæt tag, man. Op, sæt tag, ja. Op, sådan noget, sæt tag. Fuck ham, sæt tag. Fuck ham, sæt tag. Kom af. Jeg smukker, jeg kan. Hvad? Han kan ikke se mig! Okay, lad være med at fuck den op. Bare spille ultra defensivt, lad være med at peak. Han er op. Det var lidt for blødt, at han kunne one-hit mig der, uden jeg kunne se ham på min skærm. Det var fedt. Nej, nice, godt lavet. Så får vi lige en pistol her, så er vi fandme inde. Bad ja, i lidt. Ja, enig der. Jeg føler lidt for en fire mand på A. Og så satser på en retake på B, hvis det bliver nødvendigt. Der er decoy hernede. Han er ude, tror jeg, på side. Nej, der er han ikke. En mand lav, eller? Der var en lav, men jeg ved ikke, om han gik op. To ude, man. Tror han gik op, ja. De går. Ja, A-box. 3 A-box. En helt op ved bomb train. En mere til højre, Jax. Bomb train? Ja, kan du hjælpe, Jax? Oven på rød. Og der er med peak. Ja, jeg ramte dem alle sammen. Jamen lad nu være, du gør ikke det der på mig! Nice try, bro. Man kan ikke gøre noget ved det der. Hvad fanden heldig pishoved, mand. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan vi taber alle de sites og runder hele tiden. Stil af nogle dumme, skarpe vinkler, og så bare lad dem komme ud, og så få nogle taps. Meget B. Rigtig meget B. Rigtig meget B. Ja, ja. B høj 2. De kommer ud B høj her. Ja. 2 lav. 3 lav. Kan vi købe her? Ja, vi er nødt til at købe, amin. Ja, kan vi godt. Hvad er Kranz, er du klar på en MP9 push-up bremse to close? B eller? Ja. Ja, lad os gøre det. Og så hjælper vi ned poppen, hvis der er det løbet af. Jamen jeg tænker bare, vi skal bare på close. Jeg lægger en smoker, vi kan stå bag den og se dem. Close her. Nu skal jeg ud. Pop. En amen. Ude pop dog. Bumpen. Ja. Jeg falder, Jack. Ude main. Bare hold over ved deroppe, Jack. Der er to ude på en. Alle ude af. En med A-box. En Olof. Ja, pop. Jeg flasher A-box her, Jax. Olof ramt med 30. Sidste også ramt, Olof. Lige hold. Ja! Nice. Fucking vigtig rundt det der, gutter. Jeg kører bare ved alene nu, Jax. Vær klar på den af. Sindssygt. Få hjælp. Der kommer. En med givet 61. B, to BMB. Smuk lover også. En pop. Han fik ham godt tilbage. Pas på. Han smukker. Jeg går B, hvis der er bandet. Ja. Og var der ikke en høj? Ikke var ikke. På B, tror jeg. Løb tilbage. Nej, det går pop. Der er ikke noget her.
De kan være bag togene. Sandwich. Nej, dårligt. Minus 90. En rød. En elektriker, en rød. Jamen, hvordan får han der turbo der hver gang? Kom igen. Så det. Vi er over til alt for meget. De fucking mindplayers fuldstændig. Jack, skal du droppe en pistol, og så satser vi på sidste runde her. Hvad skal du have pistol? Bare drop 5-7's eller Deagles. Det er som er du selv. I don't know. Altså, jeg choker også ham på nummer 2 jo. Ud med. Yep. Pop. En op på blå. Minus 70 sandwich. En oven på blå. Han på kigger ikke på dig, Jack. Top 1. Oh my okay. God, hvordan er han kommet hele vejen derop, mand? Ja, oh godt lavet. Skal jeg noget B? Du kan bare blive her sammen med mig. Holder du høje? Jeg holder høje. Smoke af, flash af. Død med. Sygt. Ingen pop. Jeg er helt ude. Nice. Ind med pop. Ude pop. Electric. Oh my God, der er en blå tog, blå tog. Det er ham der HS-maskinen der. Sygt, han er død. 2v1, 2v1. Ikke pik, ikke pik. Ja, nice. Godt lavet, gutter. Tag en AV, tag en AV. AV site. Det er muligt. Altså bare AK, det er fint. Hej, man! Klubs. Nogen, der skal bruge? Ja, det skal vi alle. Jeg kan også smide. Du skal lige bruge lidt smid. Jeg har bare ingen net. Lad os bare fokus her. Fuck, vi har ingen AV, mand. Der sker noget her! Meget over. Ej, jeg skal fuldt clear. Ja, det er vi. Lækker. Ja, yeah! Kom nu fucking lidt, mand! Kranz og Jax lukker hele fucking B-site, og der er ikke noget fucking piss! Fuck, det er en runde, vi har brug for lige at booste økonomien. Ja, kom nu, mand! Ja, skal du gå op, løber tilbage til det? Okay, det er kun dig. Hvor jeg... Så kommer du frem igen samtidig med, jeg sprayer, det skal jeg se mere af det der, Jax. Jeg ved også, jeg gav mig også lige en nade at spise, mand. Kom nu, så lad os vente game her. Hæft, de fik en nade til frokost, det mener jeg. Nå, pop. Den sygt. Jeg holder høj, jeg holder høj. Pusher, det er pusher, det er en pusher. Udside. Nice. Han skød lige sin team med i hovedet. Hvorhenne? Op lav. Nice, det der. Fuck af med dig, man! Kom nu, drenge, vi er kun 5 runder bagud. E-sport er grønnen! Eller jeg faktisk, jeg undrer mig, jeg sad og diskuterede med familie i går, hedder det e-sport eller e-sportal, eller hvad hedder det? E-sportal. Okay. De mente, det hedder ES-portal. Smuk af. Kom ud af. Ja, vi sparer fuld lyd her. Pas på, Jack. Nej, jeg ser ikke noget. Ja, så jeg trækker kom væk, mig. Kom væk. Kan de gå ud med en lige nu? Nej. Okay, godt nok. Hen bag, jeg trækker mig. Kan du modo eller net, Jax? Nej. Pas på, han ikke laver snier, når du går gennem smoken. Det gjorde han, det gjorde fuck. Nej, men det bliver bag, det bliver bag. Ej, han inde bag sig. Ja, han er næsten nede i vores spawn, lige til højre. Det sidste var der. Hvad sagde du sidste spawn? Nej. Du har ham der plantet, bror, mand. To flashes. Du har ingen kit. Nej, selvfølgelig er jeg ikke det. Kom igen. Ej, hvor er det dumt det der, hvordan fuck man bruger... Fuck, han trækker også tid med den smoke der. Skal det overtime? Kom nu. Kom nu! Åh, ærgerligt, vi får deres 3, fuck. Vi laver det der op front B der. Vi står og venter der. Kan godt være ud, man. Ey, vi er ret for 40. Fucking hund, mand. Yes. Nej, jeg står close! Skade 34! Ej, vi er 100% clear. Ej, hvad laver jeg? Hvis du kan lade dem få sight måske, og så du bare får ja, et pick. Ja, det er det, jeg tænker her. Jeg fokuserer kun her. Olof drog. Sygt. Ej, med Olof. En med blå. Han er blå tog. Han er død blå tog. Sygt. Jeg har pops i det. Ja, var det godt. Der er med. Sidste her. Sidste. En med B. Han er ikke ramt. Han går tilbage pop. Går tilbage pop. Han er ramt. Ja! Vigtig rundt, gutter. Eller det er sådan rimelig vigtigt i og med, at hvis vi tabte den, så har vi tabt den. Så alle runder, I laver nu, de er vigtige. Jeg prøver. Bang, der er fuld fokus nu, ikke, Jim? Bang, hvis den her den bliver uafgjort, ikke? Så gifter det så op til Jax. Okay, men den skal jo gerne øvertid, og så vinder vi. Go one way her. De kan man sikkert 5 man Ivy. Jeg hører intet. Pas på, man. Ja, 5 man Ivy, 5 man Ivy. Nice. Kun minus 35. Han er ude. Ja, nice. Jeg lægger en AK. Ja, min hjerte er altså stor nogle gange. Bro, jeg var sådan kapper nu. Jo, Merx OG, man. Hvad så, bro? Kom nu, dreng. Vi har ingen undskyldninger her. Tror du godt, du kan finde på en B'er her? Du kan kigge i højre side af den smoke der. Så er der one way. Du mange smokes af. Jeg holder flash på. Flash main. Ja, mange er der meget Ajax? De er ude. Så ved. Men er der nogen ude? De er sagtens for ude A-box. Er de ude? Ingen. Hører ikke noget. Nej, de er her. Nej, vi klæder.
Der er 2B, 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 2B. Så ikke nogen. En høj. En høj, hvordan døde han ikke? Og en høj med fucking... Kører de? Ja, de kører ikke, de kører ikke. Eller B hedder det. Ej, en ude side, jeg kan køre ham. En klods venstre. Åh, ja. GG's. Skal vi køre igen?